Nu må du se, om du går væk hen. Frida, kukkebø, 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 kukkebø. Hedda, da du strækker Ja, dig. hun giver. Og kan de ikke se hende, når jeg. Er det Frida? Vil du have noget at spise nu? Vil du have noget at spise nu? Vil du have noget at spise? Vil du have noget at spise? Nu kommer Mam? Skal vi have mam? Og kommer øjnene? Der kommer øjnene. Hej. Skal vi spise? Nu skal jeg huske, hvor jeg har den henne. Ja, hvad laver vi? Hej bedstefar. Jeg vil lige komme lidt længere op med benen. Med benene. Jamen, så skal jeg have sådan her. En stol. Stolen. Her, den er her. Stolen. Anja. Uha. Uha. Kan vi ikke vågne? Kan vi ikke vågne? Kan vi ikke vågne? Goddag, bedstefar. Goddag, bedstefar. Kan vi ikke kysse? Det gør en dag, vi er smil. Hvad siger du? Og der er bitte smil. Jo, nu fandt hun er så træt. Ja, hun er så træt. Ja, det er fordi, hun skal vågne nu. Lige om lidt, så bliver hun sur. Ja. Det er godt, fordi så er hun spise.